Hej, det er Mads. Sig noget. Hej. Vi er på vej ned til det der Shop by Night, eller de var der her i fredags. Hvor nu skal vi så ned og se dernede, hvor der er det der ande halløjsa. Nu skal vi så ned og se, om der var nogle ænder, der sidder fast, fordi ænderne er der for ganske brugende til. Men noget skal vi jo lave. Og så skal vi ned og se, om der er nogen, der sidder fast. Og så prøve at se, om vi kan få dem. Og hvis vi ikke kan, så er det bare synd. Ja. Nu er vi så tæt på pizzerier nu. Er det godt, Mads? Vi er tæt på pizzerier nu. Ja. Og så skal vi lige nå sådan de der ænder, var der. Eller, altså, det er bare det der gummiænder der. Det er fordi, der var den der andet vædeløb der. Andet ræs. Ja, andet ræs. Hvor det var, man så kunne betale 10 kroner, og så kunne få et nummer. Så den, det, hvis ens nummer kom først, så kunne man vinde et eller andet, nogle højtaler eller sådan noget. Så nu er det spændende at se, om der er nogen til bags. Eller om vi har taget dem alle sammen bort. Nu er vi her så. Den ligger pizzeria. Ja, nu ser vi, om der er nogen, der sidder fast. Det var det muligvis ikke, men... Det ville jeg sørge nok, hvis det gjorde. Jeg skulle bare finde på en eller anden måde at komme derned. Man kan godt gå. Nu står vi så hernede i åen, eller Madsen er lige på vej ned. Der er vandet. Vi lyder efter, at de går ender der. Vil du komme ned? Ja. Så Mads. Så Mads. Det kan godt være, du får en sådan sted. Er det okay? Ja. Så går vi på jagt. Er det i gang? Ja. Så er vi på jagt. Så ser vi lige, om vi kan finde nogle ender. Kan vi muligvis ikke, men det er da sjovt nok, hvis vi kunne. Prøv at se mig. Jeg kan lide. Gør du? Det er ligesom godt i djungle. Ja, det er det egentlig. Djungle. Prøv at se, Mads. Derudover. Derindover. Oh. Fuck, der bliver dybt her. Ja. Ej, jeg er bange for, at der ikke kunne vinde dig. Djunglen. Selvom der ikke er det jo. Fuck, jeg får frygtet. Jeg kan ikke se, hvor jeg går. Åh, det er ikke alle mulige for. Så skulle du ikke tage mig af den. Fuck ja. Jeg tror, så er den der først ødelagt. Ja, det kommer vi ud af. Duk os bare. Nu går det snart. Mads, du overlever. Er der nogen til det? Nej, det er ikke helt sikkert. Og her kommer der sådan en værre lille mål. Så det er for noget, der er. Og jeg har stadig, når vi sådan går, det lyder rigtig meget som jungle. Mads, kom nu, så koldt er det heller ikke. Vi skal bare til venstre. Åh, det er som om, der er strømpe herude. Det går bare nogen. Åh, for skyld. Er du med? Ja. Vi har ikke fundet nogen ender endnu. Ikke endnu. Men vi finder der. Nå. Den er våd, men så kan den ikke komme. Nu kan der ske noget, når vi går lige op på stenen der. Ad, hvor kom det? Hva? Det er lort. Nå, det er det. Er det? Så er vi ude i junglen. Ad, det er lort. Ad. Ej, det er ikke lort, det er bare en masse skidt. Ja, det er bare træs. Eller hvad det hedder. Er du med? Det er sådan fast, jeg har lige. Man kan godt gå langt deroppe. Ja, det er sjovt at gå her lidt. Åh, der er strøm her. Åh! Åh, for helvede! Hvad sådan en stor sten der er der? Fuck, den er stor. Det stopper. Godt, indtil videre har vi fundet nogen. Har vi vundet, Mads? Ja. Har vi fundet nogen indtil videre? Nej. Fuck! Er du med? Nu kommer der lidt lavere her. Er du med? Ja. Det er ligesom at gå ind i jungle. Så går vi ind. Ej, det er sådan flot, det er her, Mads. Så går vi ind i junglen nu. Man begynder at vende sig til kulden. Det er ikke så koldt det. Der er ingen snor derinde. Hvor? Her. Der er en bro derinde. Nu kommer vi der ved legekøden. Ja. Åh, pas på, der er dybt her, Mads. Ja.
kan godt lade dig. Prøv at tænke på at have tæv. Ja, så går vi her stadig. Og vi har ikke fundet nogen. Så har vi vel, Mads? Nej, vi er under broen nu. Ja, er vi på vej? Eller nej? Jo, nu kommer der en kæmpe bro. Vi har ikke fundet nogen eneste endnu. Men prøv at tænke sig at bruge i det op, mens alle de ender her, de er kommet forbi. Nej, ikke det eneste. Der har nok også gået en. Jeg tror, der er gået en imens bag eller foran enderne. Og så han kunne have skubbet dem fri, hvis de har sat sig fast. Sådan at de er sikre på at få dem. Det tror jeg. Det er bare sådan noget, jeg tror. Så. Ja. Det er i hvert fald spændende. Det er sjovt. Siger du, synes du godt, Mads? Det er sjovt. Sådan, så er vi kommet ud i junglen. Derindfra. Og vi har stadig ikke fundet nogen ender. Nej. Men jeg tror også stadig på, at der er gået en bag dem. Og foran. Tror du godt, Mads? Ja. Meget svært. De kan være overalt. Vi har fundet, vi har fundet. Vi har fundet vores første and. Og så skal det jakken. Ja. Så er andet jakken i gang. Det er nummer... Nummer 16. 16. Vi fandt nummer 16. Det var god. Så er folk der lige med det. Så må de umiddelbart have misset nogen. Hvis er, vi har kunne få... Ja. Altså hvis vi har kunne finde en. And. Nummer 16. Så må der også være flere. Håber jeg. Går vi under en bro. Men en and. Nummer 16. Fordi det var der, de umiddelbart ikke. En blå and. Nummer 16. Fordi de nok åbenbart ikke har kigget ordentligt efter. Så mangler vi 400 her. Ja! Ej, de er nok blevet taget. Hop. Der er mange. Mm. Men det er nok fordi de... Ja, det er nok fordi de har glemt at... at der, hvis der lige ikke har været en bagtrop. Så hvis den lige har gået ind mod land. Vi har fundet en anden. Nummer 183. 183. Vi har fundet en anden. Det er den anden land, vi finder. Vi har fundet fire ender. Vi fandt 17. Vi fandt 17 ender. Ja, I må godt subscribe den her video og sådan noget. Skriv i kommentaren, hvad jeg skal næste gang. Adios.